Vi er i hallen her på Alkærskolen. Det er i Ringkøbing til North Sea Football Cup. Sådan en rigtig, rigtig stor fodboldstævne her i pinsen. Og den her aften, der har vi bevæget os ned i hallen på skolen her, hvor der sidder en masse deltagere og spiser. Og vi kan nemlig byde velkommen til Daniel og Leo her, der sidder og spiser fra Morsø FC. Daniel, prøv lige at vurdere maden her først og fremmest. Jeg vil sige helt klart en 8 ud af 10. Risene, de er fucking gode, og sovsen og kødet, det er fandme godt. Og grøntsagerne, det skal man have for at få lidt sundt. Altså. Så kan man sige, Leo, det der med at få noget ris, og jeg kan se, der også er nogle, hvad er det er? Majs. Hvor vigtigt er det for en kamp? Det er virkelig, virkelig godt at få grøntsager, så det er rigtig godt. Hvorfor er det det? Det er bare virkelig godt til kroppen, og så er man også rigtig sund, hvis man ikke kun spiser noget kød og alt det der. Og I er jo ikke kun kommet for at spise, hvad skal man sige, I er ikke kun kommet for at spise grøntsager og majs, I er faktisk kommet for at spille fodbold også. Hvordan er forventningerne til det her stævne her? Altså, vores forventninger, det er, at vi vinder det hele. Altså, det hele. Både trofæet og det hele. Det er vores forventninger. Hvor store chancer er der for, at I faktisk kan løbe med guldet til det North Sea Football Cup? Ja, vi skal bare tage os sammen og koncentrere os og få noget sundt, ligesom grøntsagerne her. Altså, det er det, der gør, at vi får god energi. Hvad spiller bedre? God energi, spiller bedre. Vi ønsker i hvert fald det allerbedste. Og vi glæder os også til at følge blandt andet Morsø FC til North Sea Football Cup. Lad os se, om de kommer til at tage sejren. Der er majs, der er grøntsager, der er god stemning. Det kan næsten ikke blive bedre her i pinsen 2024.